Hej. Vi laver lektier. Har jeg været for lektier for? Ja. Det er ikke nogen, bare sådan nogle opgaver, hvor vi skal skrive om sommerferien og lave nogle spørgsmål om sommerferien. Så vi skal fx skrive, hvor har du været, hvad har du lavet, hvad har du fået, og sådan forskellige ting. Den første dag, der mødes man og snakker om, hvad der er sket i ferien, og hvordan har de haft det, og der bliver udleveret bøger. Man taler lidt om, hvad skal der ske i det næste stykke tid fremadrettet, og altså det er meget det, tiden går med sådan en dag. For 0. klasserne er det en time kortere end for de andre, de møder først kl. 9. Og der kommer de over og møder hinanden over i klassen, og forældrene er lidt med, og det er sådan en lidt anderledes dag for dem, end det vil være, hvis man går i 4. eller 5. klasse, fordi der møder man bare op og i klassen, og så starter man. Og så kører det sådan stille og roligt. Men det er en rolig dag i dag. Sådan en præskoledag, kan man kalde den, og så starter det rigtigt i morgen. Og der starter det faktisk fuldt ud med helt normale skemaer. Første skoledag er ikke som de andre dage på året. Der er mange ting, der gør den helt speciel. Det er jo den første dag, hvor vi ligesom åbner skolen igen. Den har jo ligget øde hen i 6 uger, og personalet startede for en uge siden med at forberede sig og gøre klar, og de er jo spændt. Mange er lidt smånervøse også for at komme i gang igen, og det er jo dejligt, at man kan mærke sådan en, der er mere liv i skolen end normalt, når man starter den første dag. Folk er helt oppe og glæder sig rigtig meget, og altså det er bare fantastisk. Og så bliver det hurtigt hver dag. Jeg vil sige, det vigtigste er, at man kommer over og mærker, at man har at man mærker, at den glæde, at det, man har glædet sig til, det stadig er der på en eller anden måde. Altså, at man møder hinanden og er glade og positive, og at der ikke er lavet for meget om. Det er også vigtigt for børnene, at de kommer tilbage til noget, de kender. Men det er rigtig vigtigt, at man kommer tilbage og møder hinanden. Og altså, man kan jo se på dem, at de er glade for at være tilbage. Og de er også glade for at møde deres lærere, og det er jo fantastisk. Sådan noget. Det er en skøn dag for alle, men selvom skoleskemaerne først rigtig starter dag 2, så er der meget at se til alligevel. Først skulle jeg tage imod førsteklasserne kl. 8, og jeg havde taget imod dem over i vores kantine og multisal, så efterfølgende så skulle jeg tage imod 0. klasserne kl. 9. Og når de sådan ligesom er sendt over, så er det sådan, at vi inviterer forældrene over til et sådan uformelt, at de kan komme og drikke kaffe og te og få en småkage. Og så kan vi snakke med dem, mens de venter på at kunne gå tilbage og hente deres børn. Så det har været en travl dag indtil nu. Der har været gang inden hele tiden. Der er meget at forberede op til første skoledag. Gildbroskolen er en meget stor skole med mange forskellige klasser, så der er en hel del at holde styr på. Det handler om at være klar på, hvis der skulle opstå nogle udfordringer, og forberede til, hvad det kunne være. Vi er tosporet fra 0. til 9. klasse, og så har vi 2 årgange med 3 klasser på. Udover det, så har vi en helt specialklasserække for børn med generelle indlæringsvanskeligheder fra 4. til 10. Og så har vi 3 læseklasser for børn, der er ordblinde. Og så har vi 3 modtageklasser, det vil sige, at vi dækker alle modtageklasseelever i kommunen har vi også. Og så har vi også 10. klasse, så vi har sådan set næsten alt, hvad man kan putte ind på en folkeskole. Der må helst ikke gå det galt, at en klasse står uden en lærer, for eksempel. Altså hvis nu en melder sig syg, så skulle der gerne være en backup. Men efter den nye reform trådte i kraft, der er det jo sådan, alle lærer på arbejde. Så derfor er det ikke et problem, at der er en, der bliver syg, for der er altid nogle andre, der så kan træde ind. Der er tidligere hen, der skulle man så ud og have fat i en vikar. Så må det heller ikke gå galt, hvis der starter nye elever, at der ikke er, at personalet ikke er blevet orienteret om det, altså at lærerne ikke ved det, eller at man har glemt at sætte bord og stol ind, for eksempel. Sådan noget må ikke gå galt, og det gør det, så vidt jeg ved, heller aldrig. Men det er noget, som vi er meget opmærksomme på, det er, at de nye elever bliver der taget godt imod. Og det er også meget opmærksomme på, hvis en går hen og bliver syg, at der er nogle andre fra det klasseteam, der går ind og er der så i stedet for. Og så har jeg spurgt ham, har du været ude og fange Pokémon? Så siger han nej, fordi den ikke virker på hans telefon, samt med Galaxy 2. Først spurgte jeg ham, hvor har du været i sommerferien? Han har svaret i Danmark. Jeg har spurgt hende, hvor har du været henne? Så har han sagt, at det er i Canada. Så spørger jeg, har du lavet noget aktivt? Så har jeg sagt, ja, du har spillet fodbold, du har været i kirke.
med din familie? Og så spurgte jeg, om han havde været sammen med sin familie, og hvis de havde lavet noget, hvad havde de så lavet? Og de havde hygget og slappet af. Så spurgte jeg, hvad har du spillet i ferien? Så har du sagt svaret Pokémon Go. Fik du nye venner? Ja. Og så har du mødt nogle andre mennesker, som du synes var sjove. Der har, jeg vil sige for en gang skyld, ikke rigtig været noget, der ikke har været planlagt. Der er ikke kommet noget uforudset i dag. Der var en enkelt elev, som var helt ny, som vi lige skulle ned og tjekke, hvor det var, at eleven skulle starte. Fordi det var en, der simpelthen kom inden for sidste 2 dage her. Og der var vi lidt usikre på, da vi stod og kaldte op, om det var A eller B. Men det fik vi styr på et par minutter, og så vidste vi, hver klasse det var. Men ellers så vil jeg sige, den største udfordring i dag, det er, når man går ind og tager imod 0. og 1. og møder dem. Fordi de har en forventning, og de sidder bare og er klar. Og det er spændende at komme ind til. Lærerne og skolelederen er spændte på at se alle børnene første dag. Men hvad er eleverne spændte på? Der er forskel på, hvad det er, de har set frem til. De børn, der går i vores specialklasse, ser frem til meget det her med at komme tilbage til nogle meget faste, trygge rammer, og selvfølgelig lære noget. Hvor dem, der går i almenklasserne, måske ikke helt tænker sådan, men måske mere glæder sig til at komme tilbage til at lære noget, og møde alle deres kammerater og pauserne. Så der kan være forskel på, hvad det er, man egentlig glæder sig meget til. Der går nogle gange nogle uger faktisk, hvor at man stadigvæk lige skal, at man rider på en bølge lidt. Og den bølge kan både være god, og så kan man også udfordrende. Fordi når børn har haft ferie i så lang tid, så skal de tilbage til noget mere sådan, hvor der er mere struktur på. Så kan det godt være svært for dem lige at finde ind i den struktur igen. Og det kan godt tage lidt tid, men samtidig så er de jo glade. Jeg har ikke mødt nogen endnu i hvert fald, som ikke har været glade for at komme tilbage. Og det tror jeg aldrig, jeg har mødt. Nu har jeg været leder i en snart 10 år. Og jeg har ikke endnu mødt børn før skoledag, som ikke har givet at komme i skole. Så det, jeg tror, det er generelt alle steder, at børn er glade for at starte første dag. Og så kan det godt være, at de i løbet af nogle dage siger, at de gider ikke gå i skole, men det gider de godt den første dag. Det bedste for mig, det er at se alle de der dejlige børn, som kommer i skole og stråler af at forventningsglæde. Og så det også, synes jeg, er fantastisk at se, hvordan personalet i den uge, som vi har op til så første skoledag, hvordan de arbejder. Og at der har været en dejlig ro i år, og folk har været glade. Og når man så kommer sådan en dag her, og alle smiler, og det kører, så er det, altså, det er fantastisk at opleve det som skoleleder.